velkommen til episode 2 af Balance 02. Jeg er virkelig glad for at være her i dag, Pia, og jeg har ventet spændt på det her emne, som vi skal snakke om. Det er lige måde, Hanna. Ja. Det er jo, det er jo anden episode. Det er jo, jeg tror, der sker noget, når man lige kommer videre fra første episode. Ja. Der er altid noget lidt mærkeligt ved sådan et startafsnit. Ja, helt klart. Ja. Og hvis I ikke har set episode 1, så tror jeg, det kunne være fedt lige at få nogle navn på. Jeg hedder Emilie. Og jeg hedder Hanna. Og jeg hedder Luca. Og jeg er velkommen til andet afsnit. 02 episode af Balance 02. Præcis. Og vi har jo tænkt mig over og snakket meget om det her med, hvordan er det egentlig, man sådan præsenterer et emne, når man skal til at snakke. Og sådan, jeg tror, i dag har vi tænkt, at vi starter med at fortælle, hvordan vi tre mødte hinanden. Fordi det kan lede lidt videre til noget, vi har tænkt, vi vil snakke om også. Og det er jo fordi, at sådan, det her med at sådan samles om noget, og det her med at mødes om noget, hvor stærk en kraft det har i, altså med at møde sine mennesker. Nu sidder vi her, og vi er jo nyere veninder, og sådan, har bare samles om noget specifikt, som så har lidt os videre. Vi startede jo faktisk, altså første gang vi alle tre var sammen, det var til en massekoncert. Og det var lidt det, der bandt os sammen, fordi vi alle sammen havde købt billetter, og så tog vi afsted sammen, uden rigtig at kende hinanden. Men så var det lidt det, vi sådan fandt et fællesskab i. Ja. Altså det var det startede med i hvert fald. Og igen, det var også sådan en tilfældighed. Fordi det var tilfældigt, at du skulle med, Luca. Og at vi mødtes jo. Og det tror jeg måske også, vi snakkede om før. At med tilfældigheder og sådan noget, det er så sjovt. Men så det var vitterligt også bare en tilfældighed, at vi altså hele vores venskab. Og så fandt vi lidt ligesom bare et fællesskab i hiphop-musik, og især i Mads. Vi har været til mange Mads-koncerter efter den første. Det er men rimelig vi var fedt. også bare sådan, I var nogle gode koncertemakre. Det er faktisk fedt sagt. Det er fedt sagt. Vi har også været til mange koncerter sammen. Vi er gode til at være til koncerter sammen. Jeg føler, at vi har meget samme tempo. Og samme tilgang. Og samle som det samme musik og sådan noget. Det er rigtigt. Det er noget, vi har fundet et stort fællesskab i. Og jeg tror også, vi har jo alle sammen en interesse for hiphop-kulturen. Vi dyrker den alle sammen, hvis man kan sige det sådan. Vi finder jo både sådan inspirationen af det i stilen, og i væremåden, og i musikken. Og de er lidt mindre sådan, ting, der er derinde. Helt ned i attituden. I danser også hiphop. Er det ikke det, I danser? Ja, det hedder min faktisk. Hiphop styles. Det er sjovt, det har jeg slet ikke engang tænkt på. Men det er også derfor, jeg tror også, vi snakkede også lige om det her med, altså hvor bunder alt det her i? Fordi det er jo en virkelig stor ting, vi samles om, og som jeg tror, vi ubevidst gør os rigtig meget i vores hverdag. Igen, dans, musik, stil, væremåde, den måde vi går på. Altså, det er jo helt bundet ned i de mindste ting, vitterligt. Ja, og nu har vi bare sådan, tænkt på ordet hiphop, fordi det er jo et kæmpe ord. Altså, det er jo en lang historie med hiphop-kulturen. Ja, men jeg føler alligevel også, det sådan, det altså binder det meget godt sammen med sådan alt, hvad vi ligesom står indenfor. Jeg føler i hvert fald lige de der 4 ting, vi lige sagde, det var meget sådan næsten, ikke mit liv, men sådan, det er nogle virkelig, virkelig sådan store byggesten til mit liv, og sådan værdier også, og sådan noget. Ja. Nu kan vi jo godt afsløre, at det er det, vi kommer til at snakke om i dag også. Jeg håber, det var så vores præsentation af tak for i dag. Nej, men i hvert fald, det er det, vi kommer til at snakke om. Hvad er hiphop? Hiphop, altså jeg har undersøgt lidt, og egentlig ikke til i dag, men bare tidligere, hvor sådan hiphop-kulturen, det er jo en kultur, der startede tilbage i 70'erne over i New York, i The Bronx og Brooklyn, fordi der var så mange unge, der var så undertrykte, og ikke havde så mange muligheder. Så de skabte ligesom, jeg føler altid, at jeg aldrig kan finde noget at finde ordene, når vi sidder her og skal sige dem lige pludselig. Men de skabte ligesom den her kultur, som kredsede om rundt omkring de her 4 ting, som var DJ'ing, MC'ing, var det ikke også det? Jo, det er fordi, der har nogle forskellige navne alle sammen, men i hvert fald sådan at DJ, sådan musik, så var der også rap, altså, det kender vi alle sammen, og så var der også breakdancing, eller b-boying, og generelt bare sådan hip-hop-dans, og så den sidste var graffiti, og det var lidt ligesom de 4 elementer, den det ligesom kredsede om, hvor de unge ligesom fandt noget, der kunne være deres hverdag og være deres lys i livet og sådan noget. Men de var vel også meget sådan, ja, helt klart. Det var lidt ligesom, det var en kultur, de skabte. Og jeg har bare altid synes, det har været vildt interessant, hvordan at vi kan sidde som 4 unge fra Danmark. Altså sådan Danmark, Skandinavien. Når jeg siger Skandinavien, så synes jeg, det er helt vildt skørt. Hvordan vi ligesom har taget en kultur, der kommer fra en gruppe af mennesker, af unge mennesker, der var så undertrykte,
som nu er blevet spredt rundt ud i hele verden til alle mulige forskellige mennesker. Det synes jeg er inspirerende. Ja, ikke? Også fordi det bliver sådan, altså, vi gør det til sådan en æstetisk ting på en eller anden måde. Altså, vi gør det til en vibe. Så vi romantiserer det faktisk. Jamen, og det er det, jeg synes, der også er lidt sjovt. Også det der med sådan at rende rundt, og så sådan, I ved, nogle de sækker rigtig meget, og sådan, også snakker lidt med der slangord og sådan noget, hvor man sådan, bro, du bor ved en strandvejsvilla, og har en Porsche, og du ved sådan, hvor jeg sådan, hvorfor har du ikke dit jakkesæt på? Ej, det er også lidt voldsomt sagt, men det er bare lidt sjovt at tænke på, hvor den kultur kommer fra, og så det er sådan, bare vigtigt at hvordan vide, den bliver, hvordan den, ja, lige fra. præcis, hvordan den så bliver dyrket, også når folk sådan, dyrker det der med, det er ligesom at komme fra the hood, og så gør man det bare overhovedet ikke. Men det er netop det, jeg føler er lidt farligt. Men også det, jeg tænkte over, som der er ret interessant ved det er jo, at da hiphop-kulturen blev dannet, så det er jo lidt en måde, hvor at den her gruppe mennesker, nu stiller jeg det bare sådan lidt op, ligesom har lidt kigget på hinanden og tænkt, vi har hinanden, hvad kan vi bruge hinanden til, hvad kan vi samles om? Og det er jo også det, vi også samles om det, og vi også dyrket det, altså med at gå til dans, det gør man sammen med nogen, eller det med at høre musik og til koncerter, det er jo noget, man sådan... Man føler, at man er en del af noget. Ja, præcis. Man føler, at man er en del af noget større. Jeg tror, det er der, det stammer fra. Også stil, nu når vi snakker om det. Ikke fordi, nu er det ikke lige en af de 4 elementer, men det er helt klart en del af hiphop-kulturen. Det er jo også noget, vi helt klart har fundet fællesskab i, og det er også det, der er lidt sjovt. Sådan, det er fordi, han og jeg, vi gik jo ind på skole sammen. Det var derfor, vi skulle til den her koncert også, hvor vi stadig ikke rigtig kendte hinanden. Men jeg fik jo øje på hende, fordi hun havde en swag tøjstil. Ej, jeg håber ikke. Det var for sjovt sagt, men I kan godt følge mig i. Det var fordi hun havde lidt en tøjstil som mig selv, hvor det var det første, jeg lå mærke til ved dig. Hvor sådan, det synes jeg bare var cool. Ja, men jeg tror også det der med, at når man sådan ser andre, og at man kan spejle sig i dem, det gør også bare, at man automatisk føler, at man har et eller andet til fælles med dem. Ja, helt klart. Ja, så det altså sådan... Der var jo et fællesskab. Over, jo. Ja, det er en kæmpe del af ens udtryk. Ja, netop. Sådan, hvordan man vil blive set og sådan hvordan man bærer sig selv. Ja. Og nu er hiphop jo bare et eksempel. Altså, det er jo... Det snakkede vi også om før. Der er jo helt vildt mange andre navne på nogle æstetikker eller kulturer, som jo også bliver dyrket og vi kan udbredt for nogle andre. Ja. Så jeg tror, jeg ser det sådan ovenfra, synes jeg, det er ret smukt, at vi ligesom godt kan lide, fordi det kan mennesker godt lide, og sådan deler os lidt ind i nogle bokse. Men så også det her med, at det gør vi ubevidst. Vi kan ubevidst godt lide, og altså, føler, vi hører til et sted, eller sådan, hører sammen med nogen, eller samle sådan noget. Det kan mennesker ikke være uden. Ja. Så vi vil automatisk finde en vibe, vi er mere tilknyttet til, og så dyrke den, hvis man vil det. Ja. Og det synes jeg skulle bare smukt. Det er smukt. Så også derfor, det er en ret smuk snak. Jeg ved godt, det er sådan lidt kontroversielt, det jeg kommer til at sige nu. Pas på. Kom med det. Lidt en farlig snak, men jeg synes altså, der er også nogle kunstnere, som vi har snakket om, Luca, faktisk, at man kan virkelig også mærke, når de bare ikke har kommet fra the hood, når de ikke har kommet fra slum, hvor de vitterligt sådan altså har en eller anden prøver at sådan imitere noget, hvor at de egentlig sådan måske mere inspireres, end at de egentlig faktisk, at det kommer fra hjertet af, at sådan, det her det er noget, jeg har oplevet, det her det er noget, som jeg har det svært med, og det er der noget, som der skal inspirere andre. Jeg føler, der er mange kunstnere, som der godt kan lide æstetikken, lyden, sådan noget. Nu tænker jeg mest på musik, men altså, det kunne jo også være tøjbrands, hvor at de sådan, altså, hvor man bare prøver at finde sådan en inspiration, men det egentlig ikke kommer fra hjertet af. Det føler jeg, altså, vi har en del af, måske i Danmark, men også sådan, også andre lande. Men lige nu, fordi vi bor i Danmark, så har jeg bare lagt mest mærke til det her. Men det er en farlig snak, men det er, fordi der er jo ikke noget, der er rigtigt og forkert. Jamen, det er man bliver jo inspireret af en grund, men jeg kan godt følge dig lidt i det her med, at man kan tydeligt mærke på for eksempel en kunstner, altså en musikkunstner, en kunstner, musiker, ja. Men man kan tydeligt mærke på en musiker, når det er, at hvis de synger om noget sorg, hvor det virkelig kommer fra hjertet. Men det tror jeg også, at dem, der på en eller anden måde kommer længst, men igen, det er svært at sige, hvad man må og ikke må, altså hvad der er rigtigt og forkert i det. Jeg tror, jeg vil sige det eneste, bare lige hurtigt, det eneste, der er forkert, det er, hvis du ikke har dig selv med, hvis du ikke kan stå op for det, du siger, eller sådan, hvis du ikke sådan, altså hvis det ikke er ægte. Jeg tror næsten, det er det eneste, der er ved mig. Altså hvis du sådan, du skal bare ved det 100%, du skal sådan, altså
kunne se dig selv i dine tekster og sådan noget, hvis du ikke gør det. Men jeg tror, der er mange kunstnere, der deler det sådan op, at de har dem selv, og så har de et brand. Altså, så gør de deres musik til deres brand. Så men hvis de har lidt dystert brand, på, hvis de har et lidt dystert brand, eller et lidt hårdt brand, så er det ligesom deres, så vil de godt dyrke det, fordi det er deres image og deres motiv. Altså sådan, og det er der også noget fedt i, og sådan kunne lege lidt med det, eller sådan blive lidt en rolle. Ja, nu kom jeg til at tænke på noget helt andet, end det jeg ville sige, men det var lidt grineren, fordi at der var også for eksempel nogen som Dima og sådan noget, der I ved, som jeg er jo kæmpe Dima-fan. Ja, det ved jeg. Vi hørte også Dima på Smukfest også to jo. Yeah. Det var virkelig nice. Nu jeg hører mig ikke selv så meget sådan, udenfor, men det er jeg begyndt at gøre mere og mere. Men jeg kommer også bare til at tænke på Marshmello, fordi vi hørte... Kan I godt huske Marshmello? Ja, det kan jeg i hvert fald. Ja, det var fordi, at jeg ved ikke, hvordan vi kom til at gøre det, men Luca og jeg, vi hørte bare Marshmello her forleden. Yeah. Den der, I want you to be happy. Den er, men det er bare lidt grineren, hvordan sådan, kan vide, hvem de er. Fordi det er jo sådan... Det er vel en karakter, men det er det alligevel ikke. Altså sådan, det er jo, når han tager den der Marshmello på, så er det jo, så er han Marshmello. Og det var ikke det, jeg ville sige. Jeg kom bare lige til at tænke på det, fordi nu snakker vi lige om det der med at gå ind i det. Men det er rigtigt, ligesom at Dima, en del af hans image, det er jo, at man ikke ved, hvem han er. Det gør ham jo også mere spændende på nogle punkter. Det er da helt sikkert noget marketingstrategi. Han er lidt mystisk og sådan noget. Men jeg kan huske, at jeg hørte et interview. Jeg tror, det var med Kundu, men jeg er ikke sikker. Men det var, jeg tror, det var der, hvor han var ude og sneakershop eller sådan noget. Hvor det var, at han lidt ligesom blev spurgt ind til hans nye album. Og så spurgte de lidt ligesom ind til noget om, hvad de her tekster betød. Nu er jeg ikke sikker på, det ham, eller om det var en anden en eller sådan noget. Men der sagde han vist noget med, at sådan... Eller jeg kan ikke helt huske det, men det var noget med, at han ikke altid sådan... Måske selv havde en vild dyb mening med det. Ja, har I set det? Jeg ved i hvert fald, Zulu, han har jo haft i et interview, hvor han også sådan, om det er dybe tekster. Nej, det er faktisk ikke så dybt. Men det er også det, jeg synes, altså jeg har hørt mange kunstnere snakke om, at det måske ikke altid er noget vildt dybt for dem, eller det ikke lige har en betydning for dem, men det også handler om, at man måske som lytter vil kunne putte sin egen mening på det. Og det synes jeg er rimelig fedt, fordi at jo, man kan måske godt mærke, når noget kommer indenfra ved kunstnere. Men jeg synes også, det er fint, hvis det ikke gør. Altså, men det synes jeg også. Men det tror jeg også, det kommer bare ind på lyden. Altså, det er jo, hvad man sådan godt kan lide, fordi kan man godt lide det lidt mere dybe, det er lidt mere rå, altså sådan noget råt musik, hvor man bare det kommer fra hjertet af. Om det er sådan et eller andet, altså ude i det der gangster rap, hvor det sådan kommer fra ingenting, og folk de bare bliver skudt på gaden hver dag og sådan noget. Det er mit liv, hvad er dit liv? Hvor er der nogle andre, der er lidt mere... lad os feste, lad os have det sjovt, og sådan noget. Altså, men det er jo også, hvad man lige vil bruge musikken til. Jamen, og det kan jo skifte en dag. Altså, for eksempel, Lord Siva er en kunstner for mig, jeg virkelig bruger til, når jeg sådan mangler svar på nogle ting. Han også har nogle ret åbne tekster, men hvor jeg føler, at jeg alligevel kan se mig selv i meget. Jeg tror også, jeg har hørt ham snakke om, at sådan, noget med, at det måske ikke altid har en betydning for ham. Jamen han ikke kan lide at sætte en betydning på det. Ja, fordi at folk skal putte deres egen betydning på det, og det synes jeg var vildt fedt. Ja. Det var det, jeg tænkte på. Men så kan jeg virkelig også gå i sådan en wiki-mode, hvor jeg føler sådan, hvor jeg bare totalt er i sådan en men det er også, der var sådan, der bliver man lidt en del af musikken på en eller anden måde. Ja, så man kan jo bruge, jeg tror også, det er det, man alt er jo lavet til at skabe en form for følelse i kroppen. Altså det her med sådan et bestemt energi, og så er der festmusik, så er der altså, musik er jo så, altså, smukt, eller sådan, det er jo en kæmpe, altså, del af, det er en kæmpe ting. Men jeg tror også, det er meget forskelligt, hvordan man ligesom, hvad man bruger musikken til, fordi noget, som du synes er festmusik, det kan være, at jeg hører det derhjemme, i min ting, hvor jeg ved i hvert fald, at der er nogen, hvor at sådan, det, som man hører til fester, sådan, det hører de også derhjemme, hvor jeg sådan, det vil jeg aldrig kunne høre derhjemme. Derhjemme, der hører jeg alt muligt andet, eller noget jazz. Eller... Ja, så jeg vidste hvordan... Wow, Emilie, du kender mig. No. Ja, det gør jeg hører i hvert fald meget jazz, så det er jo sådan en genre. Og det er jo også noget, hvor det er meget sådan forskelligt, om det er sådan, altså, om det er noget, hvor man er oppe i tempo, og der er sådan, altså sådan, det er også meget sådan, det er også fedt, fordi der er følelser i musikken, uden at der endda er nogen, der synger. Sådan, jeg tror også, musik er udelukkende for at fremkalde en eller anden følelse i vores krop. Det er også det uhyggeligt, hvordan man kan dyrke den følelse, man så har ved at putte musik på. For altså sådan, nogle gange, når man er sådan vred eller sådan noget, så putter jeg sådan noget musik på. Ja, det er faktisk så rigtigt, Emilie. Det er også sådan, jeg føler også lidt, at og den har vi også snakket om før, Luca, men en af mine sådan, jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk, jeg hader at sige det på engelsk, men en af mine
coping mechanisms. Når jeg sådan, bare ikke har det særlig godt, det er at høre musik, og så især Længe Leve albumet med Arti Arti. Altså, det får en eller anden sådan, følelse fra mig. Jeg tror også, det er fordi, det er også lidt bredt album, så kan det også være gladet, og jeg føler bare lidt, at jeg kører på sådan en rutsjebane, når jeg hører det, som sådan tager mig igennem nogle følelser, og så kan jeg kan lige have de der 20 minutter, hvor lang tid det tager, lige med min hørebøffer på, lige komme i zonen, så når jeg kommer ud af den zone, så har jeg det bare bedre. Ja, men jeg tror virkelig også, musik, det altså, jeg vil sige, for mig i hvert fald, så sådan mærkes det seriøst som, at jeg har et bål, og så musikken, det er seriøst benzin. Og sådan, de følelser, det er som et bål, og sådan, når det så, altså sådan, så blusser det bare op med sådan, hvis jeg er vred, sætter vred musik på, eller hvis det altså sådan, ligesom som du siger, Emilie. Hvad er musik? Hvad hører I, når I er vrede? Så hører jeg sådan noget hårdt rap. Hører du hårdt rap? Nej, ikke hårdt rap, men sådan bare et eller andet, der er hurtigt, der er sådan, der kører. Der er surt, ja, sådan noget der. Jeg tror, det vil være meget sådan noget. Jeg tror ikke, jeg er vred særlig ofte, faktisk, eller ikke, men hvis jeg er, så kunne jeg godt finde på at høre Længe Leve. Men jeg tror faktisk ikke engang, den der sig hvad du vil mig, fryserne solen. Er det den, der hedder Chart eller sådan noget? Nej, det er den sang, der hedder Længe Leve. Den bruger jeg så meget. Det er faktisk men hele det album. Som den skinner afhængig af billeder. Ja. Den er i hvert fald også sur. Men det er i hvert fald rigtig godt. Men jeg tror faktisk, jeg vil ændre, hvad jeg sagde med det der med surt. Fordi jeg tror ikke, jeg hører det, når jeg er sur. Det kan du ikke, Hanna. Fordi jeg... Du har taget på råd. Jeg tager det tilbage i hvert fald nu, fordi jeg har ændret det til, at jeg hørte faktisk sådan surt musik, når jeg er motiveret. Forstår du mig? Eller sådan noget, det er sådan lidt, nu skal jeg bare hype mig selv op. Ja, det kan jeg godt. Sådan, så skal jeg bare høre et eller andet. Der kunne man også godt finde på at sætte noget wiki på. Ja, sådan noget family ties. Altså med, eller sådan, du I ved, sådan et eller andet sådan virkelig. Sådan. Jeg kan også godt lide at gå lidt i den der sådan, fuck alle andre. Den kan virkelig godt. Det kan jeg godt følge af. Hvad så med, nu danser jeg ikke lige selv, men I danser jo. Er det sådan, også når I bliver sure eller sådan kede af det? Jeg elsker det. Men kan I godt få sådan følelser ud med det? Det er jo lige netop det, dans gør for mig. Det er, at jeg får lov til sådan virkelig at express min krop ud i noget musik. Ja. Og det med, at sådan en koreografi, hvordan det kan hænge så godt sammen med en takt. Ja. Det er sådan, jeg føler, det er helt sådan en connection for mig. Ja. Men jeg har jo også danset til Hold da helt Magle, og den har jeg, altså af Ardit, og den har jeg jo aldrig sådan hørt før faktisk. Men så fordi jeg dansede til den, så følte jeg netop, at jeg lige sådan virkelig sådan åbnede øjnene op for sådan beatet, for den måde, der lige var de der små ting i sangen, som der lige var sådan mega små detaljer, som der bare var så fede. Men måske en anden måde også at høre musikken på. Ja, det var som om, at jeg sådan følte musikken, så jeg følte den der beat, jeg følte det der. Og sådan, men det er så svært at forklare, for nu kan vi sidde og snakke om det. Jeg forstår 100% hvad du mener. Ja. Men det så er der mig. Nej, men det er svært at forklare, fordi det er virkelig sådan, vi har alle sammen, tror jeg, nogle måder, hvor vi sådan virkelig føler os connected til noget, eller føler, at vi er en del af noget. Ja. Men det er jo også, nu har vi snakket lidt om musik, men det er jo også bare fordi, det er en kæmpe ting ind i det. Og jeg ser det også sådan lidt, altså, ja, nu brugte vi ordet hiphop før. Hiphop-kultur. Men det er jo lige så meget, altså, det er jo lige så meget en følelse. Ja, og det er jo ikke, fordi musikken stammer fra hiphop-kulturen. Nej. Det er jo det der med at DJ og mixe musik og rappe. Men ja, musik har jo været der i meget længere tid, end hiphop-kulturen er. Ja, men cyphers, det er jo også vel noget fra hiphop-kulturen. Fordi det er jo... Jeg ved ikke så meget, hvad en cypher er. Det der med musikvideoer og sådan noget. Men det ved jeg jo godt. Ja. Og det cypher, det er, Emilie. Og det gør du da, Hanna. Og det ved jeg nemlig. Fordi så fortæl hende. Ja, men må jeg få lov, hvis I lige kunne give mig lidt plads her? Yes. Det er nemlig, at... det er meget faktisk basic, men det er sådan, at der er en masse der samles i næsten en slags rundkreds. Det behøver det ikke at være. Men at der er nogle rapper, eller bare nogen, som der bare sådan går ind i cirklen, og så freestyler de lidt, og så, sådan, så går der en ny ind og freestyler lidt, og sådan noget. Og sådan, det er derfor, at man har, at det er blevet en ting med, at man siger, at alle de der adlibs, sådan noget, sådan, ja, alle de der yeah og hey, og sådan noget, fordi det gjorde de i cyphersene, fordi de hypede hinanden op i cirklen. Yeah. Så det giver sådan sygt god mening, og det kommer jo fra sådan noget, fra Amerika, er jeg sikker på. Og sådan noget. Ja. Så det synes jeg også er ret sjovt, det der med helt fra Amerika op, og så kommer der sådan noget hiphop, ligesom du sagde, Emilie, hvor det kommer hele vejen hen til Skandinavien og Danmark. Skandinavien, fordi det... Ja. Men det er bare rimelig sjovt, det der med, at sådan, altså det er rimelig interessant, det er jo, jeg ved ikke, om det er sjovt at kigge på, hvordan er en kultur, der skabte noget sådan undertrykkelse, er kommet hertil. Ej, det tror jeg så godt, jeg rundt ved. I hele verden. Det tror jeg godt, jeg ved. Jeg tror, det er det der med... Nå, men det er fordi, at sådan... Du ved, hvad mener du? Nå, men det er i hvert fald det, jeg tror, det jeg synes. Det er det der med, at det er rebelsk, og alle unge kan godt have den samme følelse af, at vi
Vi er rebelske. Det er faktisk vi vil lave noget, og sådan, vi skal sådan bryde ud af normerne. Vi vil i hvert fald ikke være som vores forældre. Jeg tror I, at det er et oprør, I gør, når I render rundt i lidt for store bukser? Det føler jeg. Jeg føler, at der er sådan ældre mennesker på gaden, hvis man bare lige sådan går forbi. Men gør du det for, at de kan kigge skævt på dig? Nej, vel? Men det er nemlig jeg gør det, fordi jeg synes, det ser godt ud. Ja. Jeg tror faktisk, at jeg synes også, det ser godt ud på mig og sådan noget. Også på dig. men jeg kan godt se nogle gange, når jeg kigger på os, hvad jeg gik i, dengang jeg var mindre, så tror jeg også, jeg gjorde sådan lidt nogle ting i oprør. Sådan, eller jeg kan huske, at jeg synes, noget var federe, fordi at det var sådan grimtagtigt, eller fordi det var sådan for meget. Kan I følge mig? Sådan, jeg kan huske, der var sådan, kender I godt det der, når man har været lidt sådan forelsket i et piece, eller sådan forelsket. Jeg har et par sko. Det er nogle Nike Air Max 90'er, Fly East, pink, purple version, lavet af Tinker Hatfield. Og dem fik jeg dengang, jeg blev sådan noget 12 eller 13 i fødselsdagsgave. Og det var sådan det første stykke tøj, jeg var sådan, eller det var så et par sko, hvor jeg var sådan forelsket i. Og jeg kan huske, at jeg også synes, de var fede, fordi de var grimme. Kan I følge mig? Hvor sådan, at der var der måske også lidt et oprør, men det var også fordi, der lå noget historie i dem. Og sådan noget. Men jeg kan godt følge i oprør. Så sådan, jeg tror også lidt nogle gange, at sådan, man har gået noget, fordi det har været sådan lidt sådan, anderledes også bare. Jeg ved det ikke, jeg har en idé om, at jeg sådan, er fra sådan New York eller sådan noget, og det er jeg overhovedet ikke. Du har en idé om, du vil ønske måske? Nej, men jeg tror det er på grund af det der med, jeg er jo sort, ikke? What? Nej, var det latterligt. Men jeg ved det ikke, jeg tror altid, inde i mit hoved, så føler jeg, at jeg er forbundet med sådan hiphop-kulturen, biologisk. Men det er jeg overhovedet ikke. Men det er jo også, var det ikke sorte, som der sådan startede hiphop-kulturen? Jo, det var jo the African Americans derovre, og det er jo det der med, at de måske lidt ligesom, de bor jo i et andet land, hvor de jo lidt ligesom er, altså det er jo ikke dem, der sådan har kulturen i det land, men de har lidt ligesom skabt deres egen kultur i det land. Ja, netop. Og de har jo været undertrykkelse. Ja, og jeg tror, at de kommer jo fra, at de ikke var, altså de, hvordan kan jeg lige forklare det, at de hørte ikke til der, så de skabte deres tilstedeværelse. Og jo, jeg hører til i Danmark, jeg er også halvdansker, men jeg føler også lidt, at sådan, alligevel, at jeg måske ikke er helt dansker, men heller ikke helt tanzanianer, så sådan, og så har jeg taget lidt af den hiphop-kultur til mig. Hvad føler du dig egentlig mest? Eller har du sådan... jeg føler mig mest som Emilie. Altså, jamen, det er rigtigt, men altså, jeg er jo født og opvokset i Danmark, og har været i Tanzania flere gange, men det er jo ikke fordi, at jeg du ville jo ikke kunne vide, hvem du var, sådan, hvis du var i Tanzania. Ja, helt klart. Så ville det jo være en anden person. Ja, jeg har jo taget begge ting derfra i nogle forskellige grader. Jeg kan bare godt forstå, hvis man nogle gange godt kan føle sig lidt splittet mellem det, fordi du også har familie dernede, du også har været noget. Men det er lidt sjovt, lige det der med at føle sig splittet. Det har vi også snakket med om nogle gange, hvordan jeg kan føle mig rigtig frustreret, fordi at lige netop det her med også at gå op i tøj og sådan noget, der kan jeg godt finde lidt skam i nogle gange, fordi at, og det er sjovt, eller sådan folk i Tanzania, min familie går også op i, hvordan de ser ud og sådan noget, men jeg tror nogle gange, at jeg kan føle mig lidt splittet i det der med at gå op i noget, der er materialistisk, og noget, der er dyrt, fordi at jeg føler bare overhovedet ikke, det er det, der er værd, når jeg så kommer ned til min familie. Og sådan, min familie har det jo godt i Tanzania, men de render da ikke rundt i det tøj, jeg render rundt i. Og sådan, altså, min familie har det godt, jeg gider ikke få det til at lyde, som om de bor i et hus, der er bygget kolort, for det gør de overhovedet ikke. Men sådan, værdierne dernede er jo bare anderledes end i Danmark. Ja. Så nogle gange kan jeg godt føle, at mine værdier er lidt forvrænget i forhold til, når jeg kommer ned til Tanzania. I ved, for eksempel, det snakkede jeg om tidligere. Der er bare stor kontrast. Altså, ja, for eksempel sådan, når jeg går ind på mit værelse, så tænker jeg, det har jeg godt have lavet om, og det er ikke flot. Sådan, I ved, når jeg kigger på alle de små ting, jeg synes, der er sådan, er grimt eller et eller andet, så kan jeg jo ikke komme til at tænke på, at det er overhovedet ikke det, der betyder noget for mig. Men det er det jo. Det er jo noget, du betyder. Det er rigtigt, men, og det er det, jeg godt kan skamme mig lidt over. Også for eksempel, når jeg sådan hele tiden føler, at jeg har en træng for sådan, have behov for nyt tøj, og nye ting. Altså, jeg tror aldrig, den der lyst, den kommer til at stoppe. Kan I følge mig? Jeg tror også, der er sådan, man kan godt dele det lidt op, så der er lidt, når noget bliver materialistisk. Men jeg tror, alle mennesker på en eller anden måde, altså, uanset, ikke at det skal være tøj eller mærker, men gå op i sig selv. Vi har alle sammen en idé om, hvordan vi godt vil have vores værelse lige til at være, fordi det er sådan, igen, jeg tror, det virkelig er forbundet med en følelse i vores krop. Eller hvordan vi godt vil bære os selv. Altså, så det, fordi det så tror jeg, alle mennesker har. Men jeg kan godt forstå, når det bliver materialistisk, eller når det bliver sådan en at det skal være dyrt. Fordi men det er også, det er i hvert fald der, hvor at jeg nogle gange godt kan føle mig lidt splittet, og det er jo ikke, fordi jeg vil stoppe med at gå op i tøj eller noget, men jeg tror i hvert fald nogle gange, at jeg sådan,
godt lige kan få et setback og tænke, altså hvad er det egentlig min mening er med lyd? Men Emilie, det du altså sådan, vælger at bruge dine penge på, det er jo så har du så valgt, det du vil bruge penge på, det er jo så fashion. Og så kan det være andre, de bruger penge. Fashion. Men det er rigtigt. Altså, og så kan det være, at der er nogle andre, som der bruger penge på musik, vinylplader. Og så, altså, det er jo interesse. Og så kan de tænke, fuck, jeg har brugt mange penge på nogle vinylplader. Hvorfor har jeg brugt så mange penge? Ja, det er rigtigt. Men det er jo fordi, at det er deres hobby. Og så kan din hobby også... Altså, jeg vil sige, at sådan... folk, der går til ridning med ridudstyr. Ja, det gør min lille søster. Ja, der er ikke noget galt i det, men det er også rigtig dyrt. Ja, men det er rigtigt. Men det er i hvert fald... Det er også fordi, det er ikke for at sige, at der er noget galt med det. Jeg tror nogle gange bare godt, at jeg kan sådan slå mig selv oven i hovedet over det. Ej, det synes jeg ikke, du skal gøre, Emilie. Nej, men det synes jeg alligevel selv, at jeg skal. Eller jeg synes i hvert fald, at jeg skal være bevidst omkring det. Jamen, det er jo ikke... Måske den balance, du lidt skal vælge at finde ikke. Det føler jeg også, jeg gør. Ja. Men jeg kan godt forstå, hvad du mener, men jeg tror også, det er også det der med, det er jo heller ikke, fordi jeg stopper mig selv i det. Det er jo ikke, fordi jeg går ind og køber en trøje og tænker, han skal ikke have alligevel, for det er ikke det her, min mening er med livet. Men jeg tror bare nogle gange, at jeg kan være sådan, bare lige sådan, tage et skridt tilbage og tænke, altså sådan, hvad er det her lige? Jamen, det tror jeg bare altid, at ens taknemmelighed, den må man aldrig miste for noget. Den er rigtig, fordi jeg tror nemlig netop bare, at man kan jo, jeg vil i hvert fald sige, for slutten at sige, det er bare sundt. Det er sundt at kunne se sådan noget. Og sådan, det er sundt også at sådan, kunne have lidt sådan skyldfølelse, fordi hvis man ikke havde det, vil man så være et godt menneske. Altså hvis man troede, at alt, hvad man gjorde, det var rigtigt. Ja. Det tror jeg så heller ikke er sundt. Men det er faktisk lidt det samme som at sige, at hvis man er bange for, at man har været en dårlig person, så vil en dårlig person aldrig være bange for, at man har været en dårlig person. Kan du lige sige det igen? Den var god. Jeg fangede den bare igen. Jeg skal lige have den endnu en gang. Nej, men det her med, altså bare af, at du har bevidstheden om, at du har en tendens til at lige falde ud i sådan en tankegang med det. Bare at du er bevidst om det, det er stort. Altså det her med, hvis du har været en dårlig person, eller hvis du er bange for, at du har været en dårlig person, så vil en dårlig person ikke tænke det. Ja, de vil bare... jeg forstår fordi du har empati i kroppen, du har følelser i... Jamen, jeg ved ikke, om det er lidt dårligt skåret ud. Hvordan kan man fortælle, hvordan jeg kan godt følge dig? Jeg synes det altså virkelig godt forklaret. Okay. Jeg forstår det virkelig godt, fordi at en dårlig person vil overhovedet ikke sådan sætte spørgsmålstegn til, hvad de laver. De vil jo bare tænke, at det er rigtigt. Det er der sådan nogen, der gør, men jeg kan godt forstå pointen. Ja, jeg ved, men jeg tror, den kan forklares bedre. Jamen, men jeg synes faktisk, det er fedt sagt. Ja. Jeg kan godt følge dig i det. Altså bare det er sådan noget, jeg tænker mig over, at bare at jeg er... Det kan godt være, at jeg er frustreret over noget, eller der er noget, der fylder meget for mig. Men hvis jeg føler, at jeg bare er bevidst om det, så har man altså taget mange flere skridt, end man går og tror, man har. Ja. Og hvad andre måske også lige har. Ja, også hvis man har et mål. Bare det, at man kan tænke målet fra sig, for sig, foran sig. Der tror jeg, man bagved sig, under sig. Men du ved ikke, hvor målet er. Du skal den der. Så bare det, at du er bevidst om det, det er noget, jeg godt gad at sådan hvile mere i og finde lidt mere ro i. Inden vi gik ind til den her snak i dag, var jeg sådan lidt, at det er nogle lidt farlige punkter at lige rive fat i, men jeg synes egentlig, at vi har kommet forbi det på en meget god måde, og sådan, det er også en snak, der er ret spændende at snakke om, fordi det er igen noget historie, og det er igen noget, vi befinder os, og er så meget en del af nu, men lige sådan, hvor kommer det lige fra? Det er sådan noget, synes jeg er ret, det er nogle fede snakker at have. Ja, det er det virkelig. Også fordi det er sådan et stort emne, man kan jo snakke om alt muligt om det. Jeg har også kredset lidt rundt i det, men det kan jeg godt lide. Og det der er også så meget til det, som vi ikke har snakket om. Ja, helt klart. Kan være, der kommer en part 2 en dag. Ja. Hvem ved. Men tak for i dag i hvert fald, Pia. Ja, skal vi ikke kalde det her første episode? Det skal vi jo så ikke. Vi skal kalde det for en episode 2. Men der var du hurtig, sorry. men jeg er klar ud at sige tak for i dag i hvert fald. Ej, undskyld. Selvfølgelig er en episode. Han har lavet lige nogle gang signs. Og det her, det kommer jo simpelthen fra hiphop-kulturen. Og så takker vi af. Tak for i dag. Ja, tak for i dag.